Hej allesammen, og velkommen til den her video. Hej allesammen. Vi skal gøre sådan lidt. Hej allesammen. Hej allesammen, og velkommen tilbage til min kanal. Den her video, den er præsenteret og betalt af Sunlally. Sunlally har lavet tre forskellige Sunlally-drikke. Æble, appelsin og cola. Villas og jeg, vi er tag team, og der findes også to andre tag team i den her kampagne, og det er Victoria og Lou Living, og Morten Mønster og Max Mønster. Vi vil sammen lave en masse spændende indhold til jer. Vi hader hinanden. Nå ja. Jeg har grineren og sådan noget. Stop! Jeg får spat, og den her kampagne, den går så på, at vi laver en konkurrence, hvor at to af jer derude faktisk kan vinde en kontrakt til Splay! What the fuck, yeah. Sally? En kontrakt til Splay? Woo! En kontrakt til Splay er luksus! Louise Madsen er så spat. Mig og Louise Madsen er det så langt. Siden at Villas, han i sin sidste video udfordrede mig i fodbold, som jeg i hvert fald ikke er på hjemmebane. Nej, det er fandme tydeligt at se. Så skal vi i dag tage Villas ud på udebane, nemlig med hensyn til make-up og hudpleje. Det er sindssygt til. Det skal du ikke tro, at jeg er på udvej med. Nej, for du skal selv lægge det. Jeg er sindssygt til alt, hvad jeg gør. Bare vent og se. Men nu tilbage til den konkurrence, hvor I simpelthen kan vinde en kontrakt hos Splay. Det I skal gøre, det er, at I skal finde jer sammen med jeres egen tag teammakker. Det kan fx være din ven, din kæreste. Nå. Det kan være, du skal tænke på, at det er en person, du gerne vil have en YouTube-kanal sammen med. I skal så lave en video, hvor I udfordrer hinanden. Jeg giver dig sådan en bukslig hoved. I skal så lave en video sammen med jeres ven, hvor at, I udfordrer jeres venskab. Ligesom Villas og jeg vil gøre de her videoer. Og jeg gider fucking ikke være din taktimarker, når du skal gøre sådan noget der. Den her video, den kan I uploade til Sunlallys egen hjemmeside, som er linket ned i beskrivelsen. Og så kan I også uploade den på YouTube, hvor I så skriver Sunlally Tagteam i jeres titel. Villas og jeg, vi kommer til at se jeres videoer, og vi kommer også til sådan, at kommentere nogle af dem og følge med i, hvad I finder på at lave. Så 50 af de her tagteams, det vil sige 100 mennesker, kan så få lov til at komme her på Splay-kontoret til en kæmpe Splay Academy dag, hvor man lærer en masse om at være YouTuber og sådan noget. Og det er så her, at vi finder det her tag team. Vi glæder os rigtig meget. Det bliver en mega fed dag, tror jeg, så I skal bare komme i gang med at lave de videoer. Og nu skal vi i gang med videoen. Det allerførste, det er, at vi skal prep vores hud til, så det er klar til at få lagt den. Prep? Altså, hvad fuck er det for noget? Det er sådan, vi skal lige gøre den lidt smidig og sådan. Vi lader så få lidt teenage hud. Jeg har den glatte her. Så vi skal ud på badeværelset, og det gør vi nu. Okay, så nu skal vi gøre vores hud klar. Du skal lige have en hårløs. Okay, så først skal vi lige have vores hår op. Daily routine. Og vi skal bare gøre, hvad jeg gør i den her video. Det bliver ordentligt grineren. Se, det vi gør, ikke? Det er, at vi skal lige have nogle bedrumdøller. Og så skal vi lige have noget make-up fjerner på. Men jeg har ikke make-up fjerner til det. Nej, det er lige meget. Det renser også bare sådan. Og du skal bare gøre lige til mig. Du skal bare fjerne det sådan her. Hvorfor sviger i min hud? Min mor lige gør grej. En maske, der siger ikke en maske. Jeg ved det ikke, Louise. Jeg ved ikke, hvad en maske er. Det gør vi. Okay, her kommer din hånd. Åh, Louise. Du skal smøre rundt i ansigtet. Det er en maske. Kom, vi gør det sammen. Lige en fuld lort. Nej, du gør det først. Okay, se. Du gør sådan her. Det ligner sådan noget gedder. Okay, så det her skal vi bare have liggende i 10 minutter. 10 minutter? 5-10. Det er sådan ubehageligt varmt på min hud. Det er fordi, det arbejder. Og så skyller vi det af bagefter, og så er vores hud rigtig sådan blød. Og... Hvorfor ser din så pæn ud forhold til min? Det er fordi, jeg ved, hvordan man ligger der. Nu er der gået 10 minutter, og vi er i gang med at tage ansigtsmaskerne af. Nu skal vi have noget face tonic, og det er sådan noget antibakterielt noget, som man tager. Toxic. Det fjerner ligesom alle de der sådan bakterier, eller de sådan sidste, man ikke lige har fået med. Se, der var alligevel rent noget. Kan man se det? Ja, hvad skal jeg med det? Så skal jeg have det i... Kan jeg tage det? Kan jeg tage den anden? Det ser så sådan her. Det er daily cream, okay? Daily cream skal vi have i hovedet. De der, når man ikke har styr på hudpleje, er et over. Ja, Louise, der er fucking mange navne. Altså, hvordan skal jeg huske dem alle sammen? Det der gør faktisk virkelig, virkelig ondt. Bakterkækker. Det er derfor, du fik den der sætning på din blå bog. Hej alle sammen, og velkommen til den her Get Ready With Us. Ja, så lige nu har vi lige renset vores hud, og nu er vi klar til at lave en Get Ready With Us, hvor vi begge to skal lægge make-up. Glæder du dig? Jeg ved ikke, hvordan jeg gør så. Kom med din hånd. Kom, eller? Her, kom. Hvad er det for noget? Hvad skal jeg smøre det på? Det gør dig klar til at få makeup på, og så illuminater det lige din hud lidt. Kan du ikke se, nu er min hud lidt mere sådan klar til at få lagt foundation? Det er lige, du sagde, du har taget solcreme på. Der er nogle servietter. Jeg har kun til at få det i munden. Villas. Nu hvor vi sidder og laver en Get Ready With Us, så skal vi fortælle noget. Jeg hedder Villas. Skal vi ikke fortælle om dengang vi mødte hinanden? Det var i kirken, da vi skulle blive konfirmeret. Ja.
Hvad? Ja, fortæl. Okay, men så mig og Louise mødte hinanden første gang. Det var da vi skulle det er godt. Så skulle vi konfirmeres. Så skulle vi skrive på sådan nogle papirer om vores fritidsinteresse og hvad vi ville bruge en million på og alt muligt. Så havde vi en fællesven, som hedder Monday. No, Mandy. Der var Mandy store snakke sammen, så kaldte Mandy bare mig hen til hende eller sådan noget. Sådan, Milas. Og så var du der, og så var sådan, hej hej. Og så lavede vi den der test, hvor vi stod og snakkede over for hinanden, og så var sådan der. Så fandt jeg lidt, du var YouTuber. Nej, det vidste du godt før det, fordi... Vidste jeg godt det? Ja, det vidste du godt, fordi at jeg kunne huske, du sagde, at vi snakkede sådan om, fordi hvad er din fritidsinteresse? Så sagde jeg, skrev fodbold. Og så sagde vi sådan, ej, jeg troede, du havde skrevet YouTube eller sådan noget. Nå, ja, det er rigtigt. Hvordan kan du huske noget? Jeg kan huske alt. What the fuck? Jeg troede, drenge var sådan en Instagram, hvordan vi mødte hinanden. Næ, Louise, jeg synes, jeg gjorde noget her. Kom, her får du noget concealer. Så gik vi til konfirmationsforberedelser, og så startede vi i min klasse i sådan halvdelen af 8. klasse, det vil sige sådan, hvornår ja, var det? Ja, i februar, men jeg vidste faktisk ikke, at det var din klasse, jeg skulle gå i. I starten, da jeg startede, så var det jo Esther, der snakkede ret meget med den gang. What? Mærkeligt. What the fuck? I snakker sgu da slet ikke sammen nu. Nej, præcis. Det var på grund af Mandy, og Mandy og Esther var fucking gode venner dengang, altså den. Ej, det er rigtigt. Jeg kan godt huske, de var sådan bedste veninder. Og så har vi gået i, hvad hedder det, i klasse sammen i et halvandet år, og nu skal vi snart, eller nu går vi ud. Skal vi fortælle lidt om eksamenerne? Så kan du fortælle om dit flotte 12-tal. Louise, hun var op til dansk dag for mig. Okay. Nej, nu skal jeg sammenligne med, at jeg kun fik 10. Skal man så gøre sådan her? Ja, du ved det. Nej, det er den der. Nå. Vil du have en wild ass? Synes du ikke, det er en perfekt kælenavn, jeg fandt på til dig? Jeg er blevet kaldt wild ass siden jeg startede i første klasse. Siden første klasse, tror jeg. Jeg tror også, jeg havde opfundet. Det er sådan noget høvdingmaling, det her. Huja. Yeah. Okay, og så skal man bruge sådan den her blush børste, tror jeg det hedder. Nej. Will technology. Jeg lægger lige lidt pudder på sådan lige sæt. Pudder? Ja, går det godt deroppe langsomt? Du putter det rundt i hele hovedet, som om det var en foundation. Du ser, man skal putte det rundt der, hvor man har udrenhed. Jeg har udrenhed hele hovedet. Ja, ja. Det gør du bare. Nej, men skal man ikke gøre sådan her? Jo. Man kan man ikke sådan her? Det ved jeg ikke. Du bestemmer sig, hvilken hånd det er. Ej. Hvad? Så kan jeg bare tage det i dit hoved? Må jeg ikke vide, hvad det er? Det er foundation, du skal have det ud i hovedet. Det er det der, du lige har gjort med din concealer. Lige nu, der ligger bare lige noget bronzer for sådan lige at sharpe mine kindben. Og for lige at få lidt varme i ansigtet. Kan jeg få noget mere tændskud i ham? Hvad fanden er det, der for nyt efternavn, du har skrevet på Facebook, altså? Chloe? Ja. Er det ikke, lyder det ikke cool? Nej. Hvorfor har hun gjort det? Alle spørger mig. Jeg ved det ikke, det var fordi jeg synes det lyder sødt. Og så er sådan lidt, ja. Jamen, hvad er der nogen mening med det? Eller bare gjort det fordi at... Chloe eller sådan noget. Chloe. Ja, der er ikke nogen der kommer til at sige. Nå, hvad så Louise Chloe? Ah, der er waiter. Hvad mangler jeg altså? Du mangler, nu skal du sætte din makeup med den her. Sætte? Ja. Fuck, jeg tager de tre ting, jeg putte lige her på det hoved. Du skal sætte dem, så de ikke falder af. Falder af? Nej, du skal gøre sådan her, og så dupe, okay? Du kan ikke slå den. Nå, så begynder jeg lidt på min øjenbryn. Jeg er sådan en, der rigtig godt kan lide at gøre noget med min øjenbryn, og du også, Vanessa. Like, hvis I godt vil have en øjenbrynsrutine fra min side af. Har du ikke lavet 5 af dem? Jeg har lavet 1, og det var i 2016. Jeg glæder mig til at se lave din øjenbryn. Næh, hvordan skal du sætte det her? På kindbenene, og lige i panden. Det er sgu da kendt. Du ved, at kindbenene er her. Ja, men altså... Og vi glæder os rigtig meget til at have sommerferie. Jeg synes, vores jeg mener... klasse, vi trak mundtlig matematik og mundtlig tysk. Ikke så godt, men ja. Vilas, han er frataget for tysk, så du skulle op til historie i stedet for, ikke? Ja. Hvordan gik det egentlig? Jeg fik 7. Hvad var det, du hedder? 2. verdenskrig. Nå, og jeg er sådan, fordi jeg kan ikke tysk, så jeg var sådan der ved at dø, da vi trak det, ikke? Men jeg fik alligevel 10, så det var meget godt. Det gælder virkelig bare at øve sig på sin synopse. Og ja, så har vi været op i dansk, og vi var faktisk oppe i mundtlig matematik sammen, vi var bare ikke i samme gruppe. Nej. Whoa, which mine one? Apple sign. Apple sign. It's an apple sign. No, her må se. No, jeg tager lige noget øjenbryns gel og bare lige tager igennem øjenbrynene, så de lige. Det er fordi man skal have lidt alfa, så går den her helt vandet. Mamma. Børst dem. Jeg skal komme sådan her i starten, har jeg set. Nå, ser du rigtig beauty video? Nej. Og Villas fodboldvideo, han har klippet det sådan, så det ligner jeg fucking lort. Så tager du rigtig det eneste sted, hvor du scorede eller lavede crossbar ting, ikke? Du var lige så dårlig som mig, mand, og så tager du den eneste... Der var jo sgu da sådan en her i den. Så
så lader du bare som om, at det var dit første skud. Nej, det ville jeg tro den fra, da vi sagde, at vi tog 5 skud hver, Louise. Okay, men wow. Det ville ellers blive videoen 20 minutter langt, så vi tænkte, okay, vi tager det om nu, og så gør vi det, hvor vi skyder 5 gange. Okay, så jeg tror, vi er ved at være done. Ikke, Vilas? Altså lige. Wildass. Nu er du færdig. Vilas, har du simpelthen ikke stoppet med at gøre sig klar? Åh, Louise. Wow. Okay, fuck, du piver meget. Jeg har bare tået alt. Se, hvad den piver over. Ja. Skål. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide, at jeg tog Vilas lidt på udbanen i dag, og fik ham lidt ind i den her pigeverden. Ja, men du kan godt have lige fæbber i en god retning. Jeg skal lige sige, man kan også gøre det, når man drej. Det siger jeg ikke, men du ved, det er bare ikke det, Vilas gør. Husk, at I kan gå ned i beskrivelseboksen og tjekke Sonderlys hjemmeside, hvor I så kan uploade jeres her tag team videoer. Vi glæder os rigtig meget til at se alt det, I har fundet på, og vi er jo allerede i gang med sådan at tjekke det ud og sådan noget, og det er mega fedt, det I har lavet. Og så glæder vi os til at se jer på Splay Academy-dagen. Så jeg tusind gange held og lykke til jer alle sammen. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!